Hej Isak, du skal være præst i aften i Sion Kirke, ikke? Det er fuldstændig rigtigt. Ja, hvad skal vi lave? Vi skal høre om bøn. At bøn, det forandrer. Det forandrer ind i den virkelighed, som vi lever i. Kan alle bede? Det kan alle, ja. Vi har en almægtig Gud, som vi kan bede til, og som har magt og vilje, som ønsker at være en del af vores liv, og som har magt til at svare på vores bøn og hjælpe os. En Gud, som altid er der for os, vi altid kan bede til. Men er det der bøn, er det ikke sådan lidt poppet? Altså, kan alle godt det også i dag sådan? Det kan alle. Helt sikkert. Og vi ser i Bibelen, der ser vi gang på gang, hvordan Gud griber ind, når mennesker beder. Og vi ser endda selv Jesus, som de fleste nok er enige om, var noget særligt. Vi ser selv, at han faktisk beder. Og når Jesus beder, så kunne det jo være, at der var en grund til os at gøre det. Ja. Og så skal vi også i aften selv prøve at bede. Der står faktisk i Bibelen, at nogen bad med løftede hænder, og andre bad stående med åbne arme, og nogen bad knæene, bad til deres Gud. Jeg faktisk er ikke sikker på, at der står i Bibelen, at de bad med foldede hænder. Det tror jeg nu også godt, man kan. Det tror jeg nu er fint nok. Det er en god gammel tradition. Men vi skal udfordre os selv også lidt i aften, og måske prøve at bede på en lidt anden måde, end vi plejer. Hvis man gerne vil med til det her, hvornår sker det så, siger du? Det er lige om lidt. Det er 7:00. Vi er ved at stille op, så vi glæder os til at se jer. Fedt. Vi ses så. Det gør vi. Yes, hej. Ses jer.